Ja. Mit navn er Kim Kvist. Jeg har den store fornøjelse at dels være forstander på Kalø Økologisk Landbrugsskole, og dels kan være vært for årets festival. Og det er først anden gang, vi har en økologisk festival. Og den er kommet op at stå i særdeleshed, fordi vi har nogle meget engagerede elever, som har knoklet i særdeleshed den sidste uge. Og hvis den indsats, de har leveret i den sidste uge, er billedet på, hvordan økologien skal klare sig i fremtiden, så er der rigtig meget god arbejdskraft, der kommer derud lige om lidt. Der findes ikke noget bedre tidspunkt end at samle landmænd, når første slet er i hus. Der falder en hel ro over det, og man kommer oven i købet til tiden, og man får meldt til i god tid til et arrangement som det her. Så det er helt nyt for os at opleve landmænd i den grad være på dupperne. Det må være, fordi første slet er i hus. Du kan i dag stort set ikke åbne en avis noget sted, eller slå op på nogen hjemmeside, internet eller andet, hvor en eller anden given udfordring, der hersker ude i dansk landbrug, er nævnt. Der er daglige udfordringer. Det er der også for os økologer. I særdeleshed. Masser af spændende faglige udfordringer, der skal løses. I går læste jeg om økologer, der brød loven i forhold til randzoner. Vi står med en udfasningsproblematik i en overskuelig fremtid. Vi har lave mælkepriser. Vi har konstant udfordringer. Så da vi skulle sætte os ned og prøve at finde nogle relevante emner til en faglig formiddag her på Kalø, så ville vi lige plukke nogle udfordringer ud, og vi har ikke plads til dem alle, som der hersker derude, men vi har valgt lige at highlighte nogle enkelte. Så det I står over for i dag, det er, at vi jo om lidt vil bevæge os ind i den verden, der hedder bioreaktor. Og det er jeg rigtig, rigtig optaget af, det er jeg af to årsager. Den ene, det er en hamrende økonomisk tilgang. For tænk sig, hvis vi her på Kalø kan få en bioreaktor, der kan sikre varmt vand i hanerne, og når de unge mennesker kommer ind og smidt kædedragten, kan få varmt vand ud af bruserne, og det er lavet på en lavteknologisk, økologisk og bæredygtig måde, så vil det være rigtig, rigtig godt for forstanderen og skolens økonomi. Det er nemlig også en udfordring for os økologer. Det næste det er, og det er et totalt overset emne, synes jeg, generelt i den økologiske sektor, det er, at den fokus, der bør være på jordens frugtbarhed, den prioriterer vi slet ikke tilstrækkeligt. Vi er så, og jeg må da nok bekende, biodynamikerne, nogle skridt foran vi andre. Men den fokus, der bør være på frugtbarheden i jorden, den skal vi have i tale sat, den skal vi have prioriteret og fokuseret i langt højere grad. Fordi det er hele grundlaget for den animalske produktion også. Så det grundlag at sikre den frugtbarhed, som er vigtig for jorden, for fødevareproduktionen, den skal vi altså bruge noget energi på. Og det kommer der faktisk bud på, når vi samtidig producerer varme ud af flis og husdyrgødning. Det er vildt optaget af at kunne kigge på. Det ændrer ikke på, når jeg kigger ud over de unge mennesker i dag, så siger jeg, det er da nu, du skal ud og købe dig et landbrug, fordi prisen har aldrig været bedre. Nu kan den ikke hjælpe med oven i købet forrentes til de hektarpriser. Og de unge mennesker så siger, yes, nu er det tid, jeg kan købe til en fornuftig pris. Men kan de kreditgodkendes i det lokale pengeinstitut eller hos realkreditten? Nej. Og de får stillet krav om at komme med næsten op til 40% i opsparede midler for at få sig en ejendom. Jeg tror, at dansk landbrug har en ny udfordring. Og det er ikke et forsøg på at sparke selvejet ud, men det er et supplement til selvejet. Når vi kommer til at kigge på i fremtiden og se på de nye ejerformer og fondsdrevet landbrug. Og jeg kan nævne de første 2-3 pensionsselskaber, der står klar derude.
Så det er en udfordring, vi også er nødt til at tage på os omkring økonomi, ejerskifte, generationsskifte. Det er en mulighed i dag. Hvis man læser Natur- og Landbrugskommissionens anbefalinger, så er begrebet klima, natur, plejeplaner osv. nævnt centralt i den rapport. Og jeg tror også, det bliver en stor del af den fremtid, vi står overfor. Det er, at dansk landbrug skal i højere grad også tænke klimavenligt i dens produktionsform. Og jeg vil komme til at se, og jeg tror, biodynamikere og økologerne vil komme til at gå foran med i højere grad at lave klimaplaner for deres bedrift. Så klimaet er også en udfordring. Den har du også mulighed for at besøge. I går aftes havde jeg fornøjelsen af at være sammen med nogle gode mennesker nede i Vejle til 18 års fødselsdag, og nede for enden af bordet sidder Herr Kaltoft, han har drevet økologisk landbrug i Egtved siden 1982. Og som han sagde, jeg var med dengang på Køn Folkehøjskole, da vi holdt generalforsamling af land i økologisk landsforening, og vi lå på liggeunderlag. Nu skal vi på Opus 4-stjernes hotel. De siger noget om, hvor økologien har bevæget sig hen. Men de sad stadigvæk med indignation, dedikation på det, at have været økologer i så mange år og været med til at trække det. Og som de sagde, jeg kommer jo op fra Vildmosen. Og så kunne man nærmest se det som sådan en borgmester, der går ned gennem strøg, der er stolt af sin gade og sølvknapper i de stritter. Der var, jeg var med. Og de kunne godt lide ordet. Vi blev kaldt det værste herunder hippier. Men vi havde en mission. Og det får jeg også mulighed for i dag. Hvordan kan vi holde indignationen, fascinationen og dedikeret på opgaven at være økologer ud i fremtiden? Og der har vi kaldt en mand heroppe fra Hamborg, som vil fortælle om, hvordan man lægger en hel landsby om og driver den. Så det er det, I står overfor. Vi synes selv, det er et spændende program. Vi har fordoblet antallet med mere end 100% i forhold til faglig formiddag sidste. Det betyder, at næste år skal vi have flere stole sat op. Det er sådan. Fælles oplæg om bioreaktor. Derefter ud i tre seancer, der kører i nogle forskellige lokaler herude. Og for at I skal kunne finde rundt, så er der en lærer til stede, der guider jer over til det lokale, I skal være i forhold til, hvilken af disse tre seancer, I har valgt. Men det er sådan, det om den økologiske landsby, tysk, foregår her. Umiddelbart efter kaffepausen. Og dem, som skal høre noget om klimaplaner, de skal over noget, der hedder lupinen. Og der vil alle vores lærere sørge for, at vi bliver guidet over. Og dem, som skal høre om ejerformer og generationsskifte, skal over i laden. Og der vil vores lærer Claus Ebbe sørge for, at vi bliver guidet over. Og når de seancer er færdige, så bliver alle sammen guidet ned til Brogården. Og så kan I kigge, eller I kan trække gummistøvlerne på og tage en greb. Og så kan I være med til at bygge en bioreaktor på en 35-40 kubikmeter og få den sat i spil, og så ser vi om temperaturen den har en effekt sidst på dagen. Det er det, I står overfor. Jeg har også den store fornøjelse som det allersidste, det er at I møder ind i et køkken til frokost kl. 12.30. Jeg vil gerne have, at I kommer 12.30. Hvis du ikke kommer 12.30, så kan I ikke garantere for temperaturen på maden, og om der er nok af den. Men 12.30 i et køkken. Og vi er begyndt at udfordre dem, der leverer guldmærket. Vi har haft guldmærke i vores køkken i længe. Det vil sige, at der er mere end 90% økologi. Vi ligger nu lige og opererer med, om man ikke kan lave et platinmærke. Og så vil vi udfordre alle dem, der har guldmærke herhjemme. Fordi vi har i en periode nu ligget over 99% økologi i vores køkken. Det betyder, at hvis du er til torskebrogen og makrel, så kan vi ikke lige klare det. Det er bedst, at de udmærkede oplægsholdere, vi har fået til huse i dag, de selv præsenterer sig. Så det skal de have lov til under de enkelte seancer. Og med det, så vil jeg godt have lov til at sige rigtig hjertelig velkommen. Jeg håber, vi får en god formiddag, spørgelysten, initiativrige mennesker, og at vi også i eftermiddag har tid og ro til at hygge os. Jeg ved, at de unge mennesker har sørget for, at der er en festivalplads, der spiller. Hjertelig velkommen, og ordet er... Det er dig, Martin, der er på først. Det er Heiner. Det er Heiner først. Værsgo, Heiner. Hjertelig velkommen.